Velkommen til den her video. I dag der er mig og min ven Alexander taget ned til den lokale å for at se, hvad vi kan fange. Følg med til slutningen for at se noget helt vildt sindssygt. Vi starter med at fiske sådan et lille dybt hul, hvor jeg kaster rundt med sådan en lille gul ting, fordi vi har set nogle små aborrer, og måske kunne der gå en øre imellem dem. Så jeg prøver egentlig bare lykken. Og ganske rigtigt, så ligger der en lille flot bækker lidt nedstrømt, så den prøver jeg egentlig bare at fange nu. Den ligger lige der under den røde cirkel. Jeg prøver egentlig bare at få den til at bide min jig. Jeg tager cirka 10 kast, og så holder vi en lille bit pause. Vi har nu taget en lille pause, og vi sniger os op på fisken for ikke at skræmme den væk, hvis den stadig ligger der. Vi prøver egentlig bare at fange den, inden vi går videre. Jeg bruger stadigvæk en lille gul jig, men nu er der også en regnorm på den. Fiskeri med en jig og en lille regnorm på er meget effektivt i den her lille å, så det er derfor, at jeg går med den. Den her å gider desværre ikke rigtig lege med, så vi vælger at gå lidt opstrøm for at se, om der ikke er nogen andre fisk, der vil. Vi går 30 meter op ad åen og prøver at se, om der ikke ligger noget i det her lille hul, men det gør der ikke, så vi vælger bare at gå længere op. Vi var gået lidt op, og så lagde jeg egentlig bare min jig ind under det her ende med. Og så lige da den ramte bunden, så mærkede jeg, at jeg troede, der var en gren, men så var det sgu en aborre. Så det var første fisk for i dag. Lige her der står jeg med aborren nede i vandet og venter på, at min ven han finder sin telefon frem, så vi kan tage nogle billeder og sætte den fri. Nu slipper jeg fisken fri, og det var sådan her, den så ud. Her der får jeg et til bid, men den hopper desværre af meget hurtigt. Her der har min ven kastet ind under den her lille bro, og så får han bid fra en fin, smuk bækker. Vi venter lige lidt tid, før vi afkroger fisken, fordi den stadig bevæger sig rimelig meget. Vi gider ikke have en krog i fingeren lige nu. Nu afkroger Alexander fisken stille og roligt, og så slipper vi den fri. Fisken ser rimelig godt kroget, så vi prøver at afkroge den stille og roligt, uden at gøre noget skade ved fisken. Og så kan vi lige hurtigt tage et billede. Den er helt inde. Den sætter. Det kan være lige helt Så fisken afkroget, og som I nok kan se, så ligger fisken og spræller og vil rigtig gerne ud i åen igen. Så vi skynder os og slipper den bare hurtigt fri. Vi tager lige nogle hurtige billeder uden at stresse fisken alt for meget, og så skal den altså bare ud i åen igen. Det er præcis sådan, jeg fanger. Den er virkelig hurtig. Nu håber jeg egentlig bare, at den her bækker bliver kæmpe stor, så jeg kan fange den om et par år. Nu er vi på vej op til det aller sidste spot, inden vi smutter hjem. Nu er vi kommet til det sidste spot, og vi ser lige, om der er nogle fisk, inden vi begynder at kaste. Det ser ikke ud til, at der er nogen fisk,
Men så synes vi virkelig, det lugter, og så finder vi ud af, at der ligger en lille død bækkeråde. Vi synes begge to, det er meget ærgerligt at se sådan en død bækkeråde. Fordi at den her fisk havde nok haft mange flere år, den kunne leve og vokse stor i. Hvis I synes, den her video var god, så giv den et like. Hvis I gerne vil se flere fiskevideoer ligesom den her, så følg min kanal eller min ven Eurofishing.dk. Og selvfølgelig tusind tak for at se med.